Hej YouTube. Hej. Vi skal på hospitalet, fordi jeg skal have et lille snit. Det hvide snit. Ja, så ørerne falder af. Nej, jeg skal have taget en biopsi i livmoderen, og jeg er bare en mega kylling, så jeg skal bedøves. Hvor andre de bare får klippet af. Så jeg skal i noget, der hedder en rus. Ja. Ikke fuld narkose, men jeg får noget, de sprøjter ind i mig, så jeg bliver ligeglad med hele verden og lægger mig til at sove. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad det er, de propper i mig. Jeg er skide nervøs. Ja, vi er faktisk begge to pisse nervøse. Men også fordi jeg har ikke prøvet det før. Jeg har ikke prøvet sådan noget før. Jeg har kun prøvet fuld narkose. Men det er fordi, jeg har celleforandringer i livmoderen, så de skal finde ud af, hvad fanden det er. Om det bare er på grund af min lupus, eller hvad det er. Det kunne det sagtens være. Men vi filmer i løbet af dagen. Filmer ikke, når jeg er påvirket. Jo. Nej. Filmer også ude på hospitalet, så filmer lige, hvordan det er gået efter. Det er mega koldt. Det er minus 6 grader her i Hassel. Ja, og følelsen minus 12. Og følelsen minus 12, ja. Så, men vi filmer i løbet af dagen. Så er vi på Bornholms Hospital. Jeg kan godt mærke, at man har lidt kriller i maven. Så nu skal vi lige tisse af. Og vi går op her. Og så skal vi ned i kælderen, hvor vi skal gøre klar. Nu skal jeg skifte tøj, og så skal jeg have lagt min props. Man har været så meget herude, så jeg kan finde rundt. Det er det eneste hospital, jeg kan finde rundt på. Bornholms Hospital. Og nu kan man høre, Flemse, han er her igen. Så. Hvem? Det er der, jeg skal ned. Så har jeg fået skiftet til virkelig, virkelig flot tøj. Dejligt, afslappende. Og Flemming, han griner bare. Han synes, jeg er her lækker. Så nu er vi klar. Så vi filmer først, når jeg vågner igen. Nå, der går lige en times tid, før jeg bliver hentet. Jeg skal være på noget, der hedder propofol, som vi sprøjter i mig, så jeg lægger mig til at sove. Flemsefar havde fået lov til at få noget tøj på, og så komme med ind i forrummet, mens jeg skulle opereres. Så, men nu ligger vi bare hygge og venter her. Jeg har lige fået taget temperatur og målt blodsukker. Hvad hedder det? Blodtryk? Ja. Blodtryk og alt sådan noget, og det var fint. Nu skal jeg have noget Panodil, så venter de på, at hun kommer. Så har du fået de flotte sukker. Jeg synes, det er strømme på den her. Ja, det må vi også gerne. Det er ligesom sutsko derhjemme, jo. Det er så angel strømme på. Ja, til dig. Mine er ikke angel sukker. Jo, også lidt. Så prøv at tage et andet tøj på, skal du? Der bliver slået igennem der. Så
ud til nogen, for så kan man ikke blive med. Du er da pisse flot, skat. Jeg ved ikke, om du skal have din tykke trøje af, om du får det for varmt. Har du prøvet det før? Det var jeg ved, jeg på. Nej, men altså, vær med sammen. Ja, det er mig. Jeg har aldrig prøvet det. Det er det, vi skal have på til gala-premiere på lørdag. Oh, det var en grim finger, det der. Ja, det er gul. Den er du fin, skal han. Jeg tænker, det gør du for din kone, det der. Jeg må også gøre så meget for mig. Jeg havde også gjort det for dig. Ja, er du fin, skal han. Nå, jeg ved. Ja. Vi er så fine, så matcher vi. Nu har jeg fået mine panodiler, så jeg vil lige lægge en times tid, og så skal jeg ud og tisse af, sagde hun. Og så kommer på tøren og henter mig. Og så skal vi afsted, når på ned og bedøves. Så vi må bare ligge her og slappe en time og se lidt Netflix. Nu er klokken 10 over 12, så der kan ikke gå så fandens lang tid, før at de henter mig og kører mig derned. Fordi det skulle være senest halv lidt, fordi så en time og halvanden, så ville portøren komme. Så jeg tænker, at han er på trapperne på vej. Ja, jeg er nu. Jeg begynder at blive træt, og jeg er ikke engang... Jo, jeg har fået panodil. Jeg har ikke fået noget endnu. Men det er fordi, man ligger og slapper af. Ja, det er godt, der er jo lige det, hvis jeg ikke er så slapper af. Ja. Og jeg er simpelthen så sulten, fordi jeg har sgu fast, og min mave den rumler helt vildt. Og jeg har taget flemses frikadeller med fra i går. Så jeg ved bare, at de ligger ude i skabet og venter på mig, til jeg vågner. Så er vi i forrummet. Så nu må han ikke gå med længere. Jeg er skide bange. Skal ikke være bange, skal jeg. Nu må han ikke gå med længere. Og lige med, så skal jeg ind. Jeg skal ikke være nervøs. Tror du, du kan finde tilbage? Jeg er kæft. På tøren har de kørt os hernede. Lad os se. Men vi er klar. Vi er klar til at blive bedøvet. Så vi ses bagefter. Så er jeg vågnet op af operationen. Ja, det er gået super godt. Jeg har intet kunne mærke. Men jeg troede, jeg var til fest, da jeg vågnede. Jeg er stadig pisse påvirket. Men nu er jeg pisse sulten, så jeg vil faktisk gerne have den sandwich og en cola. Du får ikke noget spise lige. Det må jeg gerne. Hun vil hente noget mad til mig. Ja, du vil lige spørge hende, om jeg må spise. Men det er gået super godt, og hun har lavet en ekstra... hun lavede ikke kun et kaffesnit, hun har taget endnu mere. Fordi så slipper jeg for et eller andet om et halvt år. Jeg forstod det ikke helt. Men det er gået super, super, super godt. Ja, det var rigtig søde og rare. Så nu ligger jeg bare på opvågningen og skal have noget mad, fordi jeg er monstersulten. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Hvor lang tid har det taget? Det tager en halv time. Ja, det tager en halv time. Du er fremtidig, far. Du prøver at være arbejde.
Ej, nu strammer den. Ja, jeg var lige målet i bud. Ja. Men jeg har det godt. Så har vi fået tøj på at komme udenfor igen. Nu er den ikke så sjov at være i nærheden af mere. Nu virker den gosen ikke mere. Nej. Nej, de har åbent. Ja, de har åbent, men de har åbenbart, fordi det der propanol eller hvad det hedder, det har ikke virket på mig. Så de har måtte give mig fuld narkose. Det er det, jeg har fået. Så nu kommer min kæreste Uias under og henter os, så vi kan komme hjem. Men jeg er helt frisk. Har ikke ondt eller noget som helst. Så det er gået stærkt alligevel. Så, men vi takker for i dag. Hej hej!